God eftermiddag YouTube, og velkommen til Martens TV, og rigtig god søndag derude. Jeg snakker om weekenden, der er gået, og vi starter som sagt med fredag, som vi altid gør. Jeg var nede og handle i Netto først, og købe rundstykker og alt muligt ind til weekenden. Og så havde de ingen øl, så måtte jeg ind i Kvickly for at købe det. Der kunne man få 60 øl for 185 kroner, super i kasse. Glasflaske. Ja, så efter det, så tankede jeg min knallert. Så kørte jeg hjemme igen. Og så fik jeg ruttet nogenlunde op, så kom Tanja ind ad døren der. Ja, så slappede vi af på den måde, vi gjorde. Så lidt over 6:30, så begyndte live-chatten jo, som sagt. Og det gik også mega fint fredag. Fredag var generelt bare en god dag, må man sige. Og der skete en masse ting, og så det var dejligt. Så. Og vi til lørdag, der var jeg mega træt. Der var snart 13 stykker der. For jeg rigtig var vågen igen. Men det blev jeg, som sagt. Og så kørte jeg ud med den kasse, der er 30 glasflasker i, og fik 42 kroner til Tanja. Tanja var så sød og rydde op i lejligheden og det hele. Og det var godt. Så sad jeg bare og hyggede, og så lavede jeg bare lidt YouTube-video og musik. Og så en lørdag der, og ja, så gik vi på live-chat, og det gik godt fint. Bjørn TV, han kom ind på live-chatten. Bjørn TV 4, og det er sgu ret et stort cadeau, må man sige. Som er en legende i min bog på YouTube. Og ja, der skete der også det, ja. Der skete også det, at, hvad det hedder, under live-chatten, så var der en stol, der knækkede under mig. Det var den hvide stol, der faldt skruerne af. Så gik stolen i stykker, så der var ikke så meget at gøre ved det. Så jeg har tænkt mig, at de hvide stole skal skiftes ud med røde stole i stedet for. Det var ret fedt. Det var ret fedt. Nu har jeg som sagt 3 stole tilbage. Hvis de knækker, så er det som sagt bare det. Og så kommer vi til søndag. Jeg sov ind til kl. 12 for frisk der. Og søndag har egentlig været ret god, må man sige. Og fordi at jeg har YouTubet lidt indtil videre, og det ene eller andet. Og ja, vi som sagt hjemme med Tanja ved 3-4-tiden i dag. Pakker vi sammen. Og vi skal bare hygge os med rundstykker til aftensmad i dag. Jeg skal huske at have juicen med hjemme også. Så det er godt. Udover det, så sender vi jo live kl. 18:30 til kl. 10:11 stykker i dag. Så ja, det har været en mega god weekend, der er gået, og det synes jeg 100%. Tak fordi I så med. Husk like, abonner og kommentere for flere videoer.